Bakken 5-1. Hvad synes du til dagens træningskamp? Altid godt at få en sejr, og så er det dejligt endelig at score en masse mål igen. Du står selv for et mål, og du står for tre assist. Hvordan lykkes der i dag? Ja, der lykkes med en del, men vi får et par kontringer på slutningen af første halvleg, det nyder jeg godt af, og så lykkes med mine aktioner, og ja, så bliver det til tre assist og en dåse i dag. Mit eget mål der får Arlen en bold på midten, og så sætter han bare i dybden, og så spænder jeg fra deres højre bak, og de tre andre mål, som jeg husker det, så får han på venstre kanten, og har en mod en alle tre gange, og så lykkes jeg med at komme forbi, og så får jeg smidt den ind over. Og så heldigvis så får de sparket ind med sukker i øjnene alle tre, så det var dejligt. Hvad gør det her for turen, at I kan gå ud og så brillere på den her måde her offensivt? Jamen det er selvfølgelig dejligt også, når vi har slidt lidt med at få scoret målene, selvom vi er kommet til en del chancer, især i sidste kamp. Så lykkes vi med at putte dem ind i dag, og det er altid dejligt at få scoret mål. Tak.